mit navn er Ida, jeg er 23 år gammel, jeg er elev herude i Thailand. Jeg arbejder for Asian Property Innovation, som er med til at bygge og udleje huse. Ved siden af, der har jeg fået til opgave at starte mit eget interior decoration firma helt fra bunden af. Det er jo lidt som at vinde i lotto, når man får mulighed for at starte sin egen virksomhed helt fra bunden, og så i Thailand. Man kan vælge at studere i årevis, men det er først, når man træder ud af systemets idealer og starter sin egen virksomhed, man virkelig lærer, hvor hårdt og svært det arbejdsliv det kan være. Når man starter sin egen virksomhed, så kommer man rundt om alle arbejdsopgaver, en virksomhed indeholder, fordi du skal selv gøre alle tingene. Man kommer ud i alle mulige problemer og misforståelser, og man laver konstant fejl. Men hver gang man bliver banket helt ned i gulvet, så skal man rejse sig op igen og spørge sig selv, hvad lærte jeg af det, og hvordan kan jeg gøre det bedre, og så arbejder man bare endnu hårdere derfra. Der er rigtig mange fordele ved at starte virksomhed i Thailand, specielt økonomisk, fordi virksomhedsskatten den er på kun 3%, og indkomstskatten den er 15%. Man betaler kun 7% i moms, og så har man mulighed for at forhandle sin skat med skattevæsenet. Hvis man som udlænding vælger at starte sin virksomhed og ansætter mindst 4 thaier, så bliver man belønnet med 8 års total skattefrihed, fordi man danner nye arbejdspladser. Thaiernes arbejdsuge er længere end det, vi kender i Danmark. Den er mellem 45 og 48 timer. Lørdag er normal arbejdsdag, og så får de kun 2 ugers betalt ferie om året. Thaierne de får en lavere løn. En kontorassistent hun får ca. 6.000 danske kroner om måneden. Men når man har lav skat og lav moms og lave leveomkostninger, så har de fleste råd til det samme som en gennemsnitsdansker. En af mine andre opgaver, det er, at jeg skal læse, og jeg læser rigtig mange bøger om, hvordan man får succes med sin virksomhed. Hver dag der sætter jeg mig et sted, hvor ingen kan forstyrre mig, og læser i businessbog i mindst en time. Jeg læser bøger fra Casey Jesper, Donald Trump, Kasper Buch for Just Eat, Robert Kiyosaki. Alle, som har opbygget en stor, succesfuld virksomhed. Man skal lære af dem, der gør, og ikke af dem, der siger. Der er fuld fart på herude i Asien. I Danmark har vi alt for mange love og regler, og det kører så langsomt. Jeg tror, at i løbet af de næste 20 år, så vil Asien rulle hen over os. Det er nu, at vi unge danskere skal ud og være iværksættere og starte vores egne virksomheder. Vi skal bruge vores danske ledelsesstil, den danske teammodel og den danske frihed til at tænke kreativt og selvstændigt. Der har vi fordelene, der giver os unge danskere store chancer for at skabe succes i Asien.